Hold kæft, det var dejligt, mand. Skal vi ikke gøre på hyggeligt? Ej, Søren, vi har fået lidt for meget, ikke? Nej, vi har da ikke. Kom nu med op. Tror du, det her var særlig klogt? Altså, vi brugte jo ikke noget. Ja, ja, der sker sgu ikke noget. Det var bare en enkelt gang. Nå, jeg må da se at komme hjem. Nu skal du ikke tro, vi kommer sammen eller noget. Vi ses. Hvor har du været henne hele dagen? Jeg har da været i skole, og så har jeg været hjemme hos Camilla. Har du været henne hos Camilla? Ja, hun havde været sammen med en fyr her for lang tid siden. Og så var hun blevet gravid. Så her i går fik hun foretaget en abort, så hun var ret ked af det. Hun har da været ret dum. Hvad synes I egentlig om aborter? Altså for mit vedkommende, så synes jeg, det er en frygtelig ting. Altså man tager jo et barns liv. Ja, der er jeg fuldstændig enig. Altså hvis man er stor nok til at gå i seng med en anden, så er man også stor nok til at tage ansvaret. Ja, selvfølgelig. Nå, tak for mad, jeg er ikke sulten mere. Er du okay? Vi smutter nemlig nu. Mor, jeg vil gerne snakke med dig. Ikke nu, skat. Vi er meget travlt. Vi skal til møde. Der er penge til mad på køkkenbordet. Ja, kom nu. Kom. Ja, men mor! Moster, du må hjælpe mig. Jeg håber, du er klar over, hvilken vanskelig situation, du er bragt i, Trine. Nu kender jeg hverken dig eller din mor, men jeg håber, I er klar over, hvad I gør. Ja, det ved jeg godt, men barn, det skal bare ved. Har du talt med faren? Ja. Hvad vil han gøre? Ikke noget, han var bare ude på vinduet. Men jeg skriver en henvisning til sygehuset, og så underretter de dig om, hvornår de har tid. Er det en aftale? Ja, det er det. Godt. Så har jeg et stykke papir, din mor skal underskrive. Ja, tak. Godt. Så ringer de fra hospitalet, når de har en tid til dig. Jamen, vi har fået et nyt telefonnummer. Det kunne være, at du lige skulle have det. Men nu husker du det, vi to lige har aftalt, ikke også? Hvad fanden? Søren, ja, du har gjort mig gravid. Hør her, Trond, det er ingen forpligtelse, ikke? Jeg skal hen og abort i morgen. Det er ikke min sag. Trine, jeg ved, det har været en hård dag for dig, men nu må du love mig at huske det, du har lovet, ikke? Du må altså huske det. Du må fortælle din mor og far det her. Skal jeg nok gå. Tak endnu en gang. Ja, okay. Kan du have det rigtig godt, Trine? Ja, lige meget. Vi ses, skat. Hej.